Halløj igen. Ikke halløj igen, men jeg spurgte i en rimelig fed verden. Så jeg tænkte mig, at jeg ville filme det. Og det kan være, jeg får... Det kan være, jeg siger kun måske. Så bliver det altså i næste uge, eller det når jeg siger nu, fordi det er den 26. november 2012. Så hvis I nu ser den på et andet tidspunkt, eller jeg nu ser den på et andet tidspunkt, vil jeg løbe på min iPad, og ja, så vil jeg helt klart komme til at lægge den ud om et par år måske. Jeg har ikke det, jeg skal bruge. Men jeg kan ikke helt spille videoen op. Det sagde jeg også i går. Og der lavede jeg også. Der filmede jeg også. Mærk 3. Som I kan se, så er der redstone, diamond, kul, jern, alt muligt. Så derfor har jeg lige været på kreativ og kun taget tingene. Så hvis I synes, jeg snyder, må jeg sige det. Skal jeg nok lade være med at snyde, hvis I siger, at jeg skal holde op. Skal jeg nok holde op med at snyde. Hvis jeg så gerne vil have det. Hvis I synes, jeg skal blive mere med at snyde, så skriv det. Hvis I synes, jeg ikke skal nogle af der studerer, der skal jeg helt klart op. At jeg skal blive ved, så sig det. Altså. Så 43 bliver til. Hvor meget? Den der. Der mangler 3. Æbler. Nå ja, vi skal lige have den på lidt. Og der. Workbench. Vi ses. Hej.